Der findes 2 eliteenheder i det danske forsvar. Jægerkorpset og Frømandskorpset. Dette program handler om Jægerkorpset. TV2 er som de første nogensinde fuldt Jægerkorpset på en hemmelig operation i Afghanistan og på træning og øvelse i Danmark. Flyvestation Aalborg, tirsdag den 2. juni 2009. Jægerne pakker udstyr. En vigtig besked er muligvis på vej fra København. Her finder et historisk møde sted i Udenrigspolitisk Nævn. Bag hermetisk lukkede døre skal politikerne beslutte, om man vil aktivere Danmarks farligste våben, Jægerkorpset. Forsvarsministeren er sparsom med detaljer. Jeg kan bekræfte, at jeg har orienteret om, hvad der sker i Afghanistan frem mod valget her den 20. august. Men ikke om jægersoldater? Jeg kan bekræfte, at jeg har talt om situationen i Afghanistan. Over middag indløber beskeden hos jægerne. For anden gang skal Jægerkorpset i krig for Danmark. 3 pumpguns. Missionen er farlig. Soldaterne ved, de kan risikere at betale den højeste pris. I skal indsættes i områder, hvor det bestemt ikke er alle, der hilser ISAF-soldater velkomne. I særdeleshed ikke de kræfter, der ønsker at undertrykke den afghanske befolkning med våben. Den risiko skal I håndtere. Og I skal hele tiden sørge for, hvad I kan for at afbalancere risiko mod mulige gevinster. Med det arbejde, du har, så risikerer du ultimativt at komme hjem, ikke på et flysæde, men i en kiste, liggende ned i bagagerummet. Det er bestemt en ubehagelig tanke, især når man er i så unge alder og tænker, at det kan slutte der. Men jeg har valgt det at arbejde, og jeg har valgt at være jæger, og det er efter mange år har oplevet en rigtig stor del af min personlighed og en stor del af mit liv. Så det er desværre bagsiden af medaljen, som man må tage med, hvis man vil være soldat i Danmark i dag. Og når man rejser afsted, så er man også nødt til at sige farvel et eller andet sted. Skal det være sådan et farvel, så det kan være farvel for evigt. Men altså, jeg prøver selvfølgelig at være med at tænke over det mere end højst nødvendigt, fordi jeg vil gøre alt for, at det ikke sker, og det ved hun også godt. DS 00367. Der pakkes våben og udstyr til kampen mod Taliban. Jægerne forbereder sig ned i mindste detalje. For eksempel får finskyttens riffel en gang spraymaling, så den er kamufleret i farverne i den grønne zone. Ja, vi må gå ud fra ørken, og så green zone, så snart er grønt på. Kun få uden for korpset ved, at alle korpsets operative jægere, de såkaldte shootere og andre fra staten, få timer senere i hemmelighed flyver til Helmand-provinsen i Afghanistan. Hvordan har du forberedt din familie på, at du skal afsted? Jamen, dem har jeg forberedt utallige gange før, og det er efterhånden ved at være så simpelt, at jeg siger, at jeg skal ud og rejse, og det ved de, det betyder noget andet, end at jeg skal på øvelse. Og jeg er altid kommet hjem igen, og det har givet mig en del mere ro i maven. Jægerne skal støtte den danske kampgruppe og forsøge at standse de talibanere, der planter de vejsidebomber, som næsten dagligt dræber soldater fra NATO. Og så har flere måneders efterretningsarbejde givet danskerne et billede af, hvordan Taliban er organiseret i det danske område. Målet er at få ram på en eller flere af de afgørende ledere. Nu er der ingen vej tilbage. For anden gang i korpsets historie er jægerne som et helt korps på vej i krig. Forud venter den afghanske ørken, den dødelige grønne zone og en fjende, for hvem det er en religiøs pligt at bekæmpe de vantro, og for hvem døden er en belønning, der sender dem direkte i himlen.
Vi har fået stort set ubegrænset adgang til at følge jægerne både i Danmark og udlandet. For at det at kunne lade sig gøre, har vi accepteret at sløre de operative jægers identitet og informationer om taktiske, tekniske og efterretningsmæssige detaljer og eksterne samarbejdspartnere. Korpset har altid søgt at holde sig ude af offentlighedens søgelys. Det princip blev dog brudt i 1993 i tv-programmet Eliten om korpsets optagelsesprøve. Det var noget langsomt den anden vej. Det er også meget sundt derude. Er du med fra? Nej. Du er kun halvt færdig. Ja, det gør jeg ikke. Godt. Vi slår platter kronen igen. For mange af de nuværende jægere sætter det for alvor tankerne i gang om, at det var jægerkorpset, der var svaret på deres drømme og ambitioner. Når man sad og så Eliten, så svedte man i hænderne og havde faktisk ikke lyst til at se det. Var på vej ud af stuen, og alligevel ville man gerne lige se det næste. Fordi at, man kunne ikke rigtig acceptere, at man ikke selv var en del af det. Så det var sådan en mærkelig hien efter at prøve lige nok det samme, eller prøve noget, der var mindst lige så hårdt på egen krop. Lars er 32 og far til 2 små børn. Patruljefører og har været jæger siden 2000. Så trækker I frem til containerne. Han er en af de 3 jæger, vi følger i programmet, og som led i aftalen optræder de delvist slørede og med andre navne. Tænk blot på, at I skal kunne bremse jeres egen kropsvægt, inden I står på fingrene. Og dem nede foran. Peter er 27 år. Han kom ind i korpset i 2003. I dag er også han patruljefører. Som 8-9-10-årig var jeg sikker på, at jeg skulle nok være soldat. Og som 11-årig, kan jeg huske, der var jeg sikker på, at jeg skulle være jægersoldat. Når jeg så på en voksen mand, jeg gerne ville være som, så arbejdede han ikke på kontor, og han arbejdede ikke i butik. Han var soldat, og han var selvfølgelig en af de dygtigste, man kan ende som. Det var sådan, jeg så mit ideal dengang, og det var det, jeg gik efter. Men det så sige, du er også sådan fysisk, altså forberedte du allerede der sådan med at dyrke meget sport, eller? Ja, altså det... Du griner? Ja, lige præcis. Jeg kan ikke huske præcis som 11-årig der, men jeg tror, det var som 13-årig, at der var jeg ude med 50 kilos rygsæk og gå mindre ture. Jeg var ude og gå 50 kilometer march, og jeg købte diverse militær udrustning selv i overskudslager for at træne og gå den vej. Og det var ubevidst famlen i blinde med det træning, jeg lavede, men det pegede alt sammen hen imod det, jeg troede, det var. Og noget af det ramte så plet. Henrik er 28 år og næstkommanderende i Peters patrulje. Jeg har ikke været specielt gammel. Da jeg begyndte at fange interessen for forsvaret og korpset. Det har været sparsomt dengang, hvad jeg har vidst om det, men jeg har måske set den gode klassiske Eliten og andre ting. Og, ja, men den har helt sikkert været med til at plante en spirende interesse, som har siddet der lige siden. Om det så lige har været det program, der har trigget det, eller om det har ligget noget tidligere, det skal jeg ikke kunne sige. Da jeg så Eliten dengang, der tænkte jeg bare, hold kæft, det skal jeg fandme ikke prøve. Og du så tænkt, det stik modsatte. Jeg får en knægt i folkeskolen til at lade sig synes, at det så interessant ud. Ja, men jeg tror, at dengang, der har jeg ikke tænkt så specifikt på, om det lige var udfordring, eller hvad det var. Altså, det har fanget en interesse, og noget af det, der har fulgt mig i hvert fald, som jeg har holdt fast i min tid indtil jeg startede korpset, det var det her med, at det var det med at kunne noget specielt og noget unikt, og yde noget helt specielt. Ja. Jægerne ankommer en juninat i den dansk-britiske hovedbase Camp Bastion midt i Helmandørkenen. Våbnene pakkes ud og gøres klar til kamp. Det der undrer mig i mange år, at vi har haft danske soldater nede i den farligste og mest krævende mission nogensinde, og at jægerkorpset ikke har været indsat. Og derfor så er jeg glad for, at vi har fået mulighed nu for at afprøve konceptet om, hvorvidt jægerkorps skal indsættes til støtte for de danske styrker. Få dage senere skal jægerne flyttes ud til fronten til Armadillo-basen. Den ligger lige ved den grønne zone, The Green Zone, Talibans hjemmebane.
Det er efterår 2008. Jægerkorpset gør klar til årets store øvelse Nighthawk. Hovedøvelsen går ud på at tilfangetage eller dræbe en gruppe højtstående Taliban-ledere. Man har oplysninger om, at de befinder sig i 2 huse i en af militærets øvelsesbyer. Jægerne skal træne i at trænge ind i de 2 huse. Husenes grundplan er malet på startbanen med hvide striber. Hold 2. Sikringen på de vinduer der. Hold 1. Line op hen ad trappen. Go. Jamen altså, det kan godt virke åndssvagt at løbe rundt om kridtstreg. Men vi gør det jo for at være mest muligt klar til, når vi så lander. Få det bedst mulige indtryk, man kan få, inden man står i situationen. Så være så godt forberedt som overhovedet muligt. Nu bedre stille du kan være inden, og mere er man hele tiden et step ahead i forhold til fjenden. Bang, bang, bang. En Chinook-helikopter skal bruges til at føre jægerne frem, og de skal nu træne i at placere sig rigtigt i helikopteren, fast-rope ned, angribe husene, tage fanger og vende tilbage til helikopteren. Hastighed, det er alfa og omega. Det gælder om så hurtigt som muligt at få sat alle folk på jorden. Jo længere tid vi hænger i luften ind over et objekt, jo mere sårbare vil vi være. Så gælder det selvfølgelig om at få så mange folk så hurtigt som muligt ned ad rebet. Og det betyder, at vi skal på rebet så tæt på hinanden som overhovedet muligt, uden at ramme hinanden og komme til at køre hinanden af rebet. Okay, den her gang, der var det tæt nok, i hvert fald Anders, han stod oven på mine fingre. Du kunne ikke bremse den, eller hvad? Nej, vi har styrt på tungt. Jeg gjorde alt, hvad jeg kunne. Plus, har du brugt fødderne? Nej, dem ramte jeg jo dig med. Ja. En gruppe specialstyrker skal snige sig frem i ly af natten og give dækning til de jægere, der skal indsættes direkte i byen med den store helikopter. Når flaget det går op og tårnene falder ned, så er vores mål så hurtigt som muligt at komme ind i objektet og så få uskadeliggjort de fjender, som vi har inde i målet, så de ikke når enten flygte eller modvirke vores angreb. Det hele skal foregå i bulder mørke. I øvelsesbyen spiller en gruppe frivillige, blandt andet hjemmeværnsfolk, fjender og lokalbefolkning. Vi kommer ind med helikopter. Til hver briefing vælges en tilfældig jæger, der skal gennemgå planen. Alle skal være lige opdateret på præcis, hvordan aktionen skal foregå. Den der nu er først færdig, går op og rydder den øverste sal op. Der er en patrulje, som formentlig løber den her vej. Tilbage hos Peters patrulje afpudses de sidste detaljer. Og løber lige en lidt mere blød halvbane ud her, så vi er helt klart adskilt fra dem, der løber over langs væggen. Øvelsesbyen få timer senere. Det er nu blevet helt mørkt. Flere af vores optagelser er lavet med et særligt lysfølsomt infrarødt kamera. Deraf det grønne lys. Først er her roligt. Få sekunder før selve angrebet hører man den enorme helikopter nærme sig. To F-16-fly ligger konstant i luften og sender billeder fra et varmefølsomt kamera ned til ledelsen af missionen. Jægerne firer sig ned fra 10 meters højde i lyntempo mod jorden. Nu skal det gå stærkt. Midt i gården er en Puma-helikopter landet for at indsætte en anden gruppe specialoperationsstyrker. På få sekunder er jægerne sat af, og de 2 helikoptere forsvinder ud i natten. Sekunder efter samles jægerne ved de 2 huse, og så går det egentlige angreb i gang. På kort tid er de nået op til øverste etage i hus nummer 1. Nu er jægerne samlet med deres tilfangetagende foran hus nummer 2. Jægerne har medbragt billeder af de nøglepersoner, de enten skal tage til fange eller slå ihjel. Og det tjekkes, om de har fået fat i de rigtige. De små blinkende lys på deres hjelme kan kun ses med infrarøde nattesynsbriller eller night vision goggles, og så er vores infrarøde kamera. Jægerne kan sammen med deres tilfangetagende begive sig ud til den ventende helikopter. Øvelsen er slut.
Tilbage i Afghanistan. Jægerne er efter få dage i landet ved at indrette sig i den fremskudte base Armadillo. Der sidder 3 mand, de har ikke noget på sig. Basen ligger lige ved Helmand-floden og den berygtede Green Zone. Dernede lurer Taliban og deres dødelige vejsidebomber og miner. Når man så kigger her, når man går rundt dernede, så er det jo rent som landlig idyll i en Morten Korch-film derhjemme. Og det er selvfølgelig noget andet dernede, når talibanerne de også gerne vil holde på det, og man mødes derude. Det er jo en af energikilderne hernede, med floden ude i midten, og så en kilometers land til hver side af omkravnelse af det, der bliver kaldt high ground herude, som lige er lidt højere. Og det er selvfølgelig der, at fødekilden til alt liv er, fordi at ørkenen er forholdsvis kold. Så det er det dernede, som talibanerne er interesseret i at holde, og som vi er interesseret i at få den drevet ud af, så vi kan få genopbygningen i gang. Der er 48 grader i skyggen. Jægerne mødes med førerne fra C-kompagniet eller Charlie Company. Hvis I står på den anden side af det gule og det blå, så kan I bare følge med efterhånden, som løbet kører. Skal jeg sige 3 og 2, som kommer herop, hvis I kommer. Lejrens lille hockeybane bliver brugt til endnu en gang at gennemgå nattens og morgendagens operation. Fra kompagniet er det en delingsfører, der gennemgår sin del af planen, sammen med jægernes delingsfører. Vi begynder ikke at rense nogen compounds eller noget som helst nu. Vi bevæger os bare igennem området springvis, så vi får sikret os selv. Enig. Og KD får ilden fri til at gå direkte på klinikken, støttet af C2. For de fleste af soldaterne her er det første gang, de arbejder sammen med jægerne på en egentlig operation. Jamen, jeg ser på dem som eliten, fordi de er super dygtige og utrolig god form, og de tænker hurtigt, og de tænker rationelt. Og de har ikke så meget kommunikation, hvordan tingene skal gøres. De ved, hvordan det skal gøres. Altså. Man er stolt over det, man er, og man bliver målet vejet hele tiden. Og man skal altid vide, at man kan mere end det, man fremstår som. Og det betyder, at man på en eller anden måde måske hviler mere i sig selv, hvis man ved, at man kan lidt mere hele tiden. Operationen er i gang. Vi er i Green Zone, den grønne zone, Talibans hjemmebane. Opgaven er at tage initiativet fra Taliban, lokke deres ledere ud af busken og anvende nye taktikker. Bag hvert et hushjørne, bag hvert et træ og busk, kan fjenden ligge på lur. Men danskerne kender også hvert et compound og hvert et åløb og kanal. Nu går jagten ind. Compound er den engelske betegnelse, alle bruger om de små afghanske landbrug, hvor husene er omkranset af en tyk, lerklinet mur. Mange af billederne i det kommende er filmet med særlige små kameraer monteret på jægernes hjelme. Operationen er støttet af et avanceret overvågningsfly. Det melder, at flere Taliban-oprørere er på flugt. En af jægerpatruljerne får melding om, at bevæbnede mænd har søgt tilflugt i et compound i nærheden. Landing på dør. Gentag. Landing på dør. Patruljen beslutter sig for at sprænge sig ind i compoundet og rense det for Taliban-oprørere. Kom under igen. Og netop det at sprænge sig ind i en bygning på jagt efter bevæbnede fjender, træner jægerne igen og igen. Vi er et sted i Sverige i efteråret 2007. Jægerne skal træne kamp i snævre rum. Kendt af enhver computerspiller, men her er ammunitionen skarp. En fejl kan koste liv. Både her og på skarpe operationerne har jægerne mulighed for at bruge nogle særlige høreværn. De lukker automatisk ned for lyden, hver gang der er en eksplosion. For eksempel for de mange flashbang-granater. Vi træner patruljens og delingens rumkamp. Hvis vi har en eller anden gisselsituation,
Nogen, der har forskanset sig i et hus. Så trænger vi ind i huset et givet sted og rydder huset systematisk, rum for rum. Det svære ved rumkampen er selvfølgelig, at det skal gå stærkt. Man skal have overraskelsesmomentet for at komme ind til fjenden, enten uset eller så hurtigt som muligt. Det svære er selvfølgelig, at der kan være åbne døre, lukkede døre, der kan være møbler, der kan være forskanset, der kan være lurmaneringer, der kan være det ene eller andet. Oven i købet kan der være mørkt eller røde. Man skal være forberedt på det meste. Som her i skydehuset øver jægerne sig ikke bare 2, 3 eller 5 gange, men 10, 20 eller 30 gange. Når der skydes med skarpt, må det bare ikke gå galt. Vi skyder med skarpt for at komme så tæt på virkeligheden som overhovedet muligt. Så der ikke er nogen forskel på det, vi laver i dag og det, vi laver i morgen, hvis det vil være en skarp opgave. Hvis man skyder og træffer nogle dårlige træf, så kan man, der er kontant afregning, man kan se, hvor hullerne er i skiverne, som er sat op. Vi er tilbage i Green Zone. Jægerpatruljen har netop sprængt døren ind til det compound, hvor der er mistanke om, at en gruppe Taliban-oprørere har gemt sig. Jægerne tager ingen chancer. Tempoet ned! De skal gennemsøge alle rum i compoundet. Det skal foregå sikkert. Bevæbnede Taliban-oprørere kan skjule sig bag dørene. Der er civile i nogle af rummene. De bliver dirigeret ud, for at gennemsøgningen kan fortsætte. På denne dør er der bundet en snor. Det kan betyde, at døren måske er luremineret, altså at man risikerer at aktivere en sprængladning, hvis man åbner døren. En flashbang-granat smides ind gennem et lille hul i væggen for at lamme de personer, der måtte være i rummet. Derefter fastgør jægerne et reb og trækker døren op. Denne gang var der ikke bid. Der var kun civile i compoundet. Hallo? Lam? Jægerne efterlader penge til erstatning for den ødelagte dør og slik til børnene. Ikke langt derfra er en anden patrulje på jagt efter Taliban, og de kommer ikke til at lede forgæves. Det går ind der. Ind i hullet. Jægerkorpset blev dannet 1. november 1961, midt under den kolde krig. 13 mand blev valgt ud af i alt 130. De blev udset til at danne en eliteenhed inden for hæren. Fjenden var dengang Warszawapagten. Jægerne trænede til at kunne blive indsat bag fjendens linjer, især i Østtyskland og Polen. Lige siden korpsets start har det stort set levet i dybeste hemmelighed. Jægernes motto har i næsten 50 år været plus esse quam simultatur. Mere at være end at synes. En værdi, der lever lige så stærkt i dag som for 48 år siden. Værdien i det motto der, det er jo, at du behøver ikke at bevise, hvem du er, hvad du har været igennem. For hvis der opstår noget uforudset på en eller anden måde, så ved du, jamen det skal jeg nok klare. De kan bare komme an. Fordi at man har lært så meget om sig selv. DR-programmet Eliten var en undtagelse fra korpsets ønske om at leve i det skjulte. Programmet gjorde for alvor eliteenheden kendt i hele Danmark. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Det er jo frygteligt. Danskerne kunne følge de grænseoverskridende strabasser på aspiranten. Kulminationen på korpsets benhårde optagelsesprøve. Der er kun ganske få, der kommer igennem og når frem til den endelige selvtillidsprøve. En institution i korpset. Sådan så den ud i 1973.
tilladelse til at springe! Vil I være jæger? Ja! Spring! Jæger! Og sådan så den ud i 1993. Løjtnant Nikolaj Margalet anmoder om tilladelse til at udføre sættighedsprøve nummer 8. Værsgo! Og netop det, at alle jægere siden tidernes morgen har måttet gå gennem de samme udfordringer, er en afgørende del af jægernes selvforståelse. Vi har været igennem det samme. Vi ved, hvad hinanden indeholder. Vi ved, hvad hinanden kan. Fordi man ved sgu, når man har været igennem det lille nåleøje der, så kan man altså noget, ikke ret mange andre kan. Siden programmet Eliten har korpset stort set været lukket land, med nogle ganske få undtagelser. For eksempel som her billeder fra 2006, da man gennemførte en øvelse for pressen. Sammen med Frømandskorpset og politiets aktionsstyrke. Og så den mere ufrivillige offentlighed, der opstod efter bogen Jæger i krig med eliten i sommeren 2009. Siden 1961 er godt 360 mænd blevet optaget som jægere, og på en af gangene i korpset hænger deres portrætter for at minde nutidens jægere om korpsets historie. 3, 2, 1, Claymore. Jægerkorpset er det ultimative for enhver soldat i hæren. Hvert år forsøger 150 håbefulde unge soldater at komme ind i korpset, for en dag at kunne iføre sig den prestigefyldte Bordeaux Baret med jægerhornet i guld. Men på grund af de ekstreme optagelseskrav og krævende prøver, lykkes det normalt kun mellem 5 og 12 at slippe gennem nåleøjet, nogle gange helt ned til kun 1. Vi er tilbage i Green Zone. En jægerpatrulje er klar til at kaste sig ind i jagten på Taliban. Jægerne har holdt hvil i en ødelagt skole. Nu er det tid til at finde fjenden. Og de når næppe at bevæge sig fra ruinerne over til et levende hegn. Her kommer Peters patrulje i ildkamp. Kan vi se længere ned mod venstre der? Det kan være ham, der skød 300 meter længere ned ad muren. Et amerikansk F-15-bombefly ligger konstant klar til assistance oppe i skyerne, hvis der bliver behov for at bombe Taliban. Der ligger en der. Hvor? I hullet. Han kravler. Hvorhen? I det samme hul med det lille træ der. Okay. Lige til højre for det tynde træ. Har det. Klar det sammen lige i hvert fald. Klar. Skyd! Lidt. Christian lavere ned for foden af træet. Nej. Skal lige med skyd. Ja. Jeg har ikke indsigt mere. Kilo 5. Jeg ligger i hotel 4 og har indsigt og blevet skudt enemy fighters oppe i etteren. Der er en, der ligger der. Enten at fastholde støtten af jer her. Hotel 4. Alternativt kan jeg gå op i... Godt. 3 mørke skikkelser har bevæget sig til højre for åbning. En hvid til venstre for. Kort tid efter er kampen ved skolen slut. Et andet sted i zonen er en anden patrulje i bevægelse. De er også på Taliban-jagt. 2 danske Leopard-kampvogne støtter operationen fra et højdedrag, hvorfra de med deres ekstremt stærke kikkerter og termiske sigte kan se selv meget små detaljer ud over hele Green Zone. Nede i zonen hører patruljen flere gange kampvognene i kamp. Oppe fra high ground skyder kampvognene flere gange mod de Taliban-krigere, som jægerne har tvunget til at skifte ildstilling. Nede i zonen bevæger patruljen sig hurtigt fremad. De ved, at Taliban er lige i nærheden. Spørgsmålet er, hvor? Taliban har lige affyret en RPG, en raketdrevet granat.
Patruljen kan ikke se manden, der skød, men kort tid efter er han på spil igen. Press fire! Okay. Efter noget tid dør kampen ud. Den har kostet adskillige talibanere livet. Patruljen går videre. Peter gør holdt og opdaterer planen. Så skal vi lige have lagt noget tryk på med hele delingen op igennem her. Ja, det er sådan en kampvogn kan tage dem op i går. De får dog kun ro et kort øjeblik. Efter få minutter holder skyderiet op. Patruljen fortsætter. Og så får de en radiomelding. Jeg har fået det med, at han er ramt i pladen. Nej. Han er ramt i pladen, og han er okay. Han er ramt i pladen, Lars, og han er umiddelbart okay. En af jægerne er blevet ramt af et projektil i den skudsikre vest. Ja, der bliver ramt er jeg lidt i tvivl, fordi man har set film, og man forventer, at der sker det helt store, men jeg kan godt mærke, at jeg bliver ramt og bliver rimelig nervøs for, om pladen er holdt eller den ikke har. Og er lidt febrilsk, da de sandemænd, de får pillet vesten af, og så rimelig glad til sidst. Men jeg er rimelig nervøs. Hvordan tænker du nu, du har været så tæt på, som man kan komme? Jeg vil ikke lyve, at da vi går væk derfra, så går der 5 minutter, så er vi ildkamp igen. Der er lidt hurtigere med at komme ned end før, men jeg har det okay med det. I 1989 blev et vendepunkt for verden og for korpset. Muren faldt, Warszawapagten brød sammen, fjenden var væk. Men det betød ikke færre opgaver for korpset, tværtimod, lige siden at de for alvor kommet på missioner, både i mindre grupper og som helt korps. 1995 6 af jægerne, heraf flere finskytter, blev sendt til Sarajevo for at bekæmpe serbiske snigskytter. 1999 rekognoscering i Kosovo, før NATO rykkede ind. Januar 2002 blev store dele af korpset sammen med frømandskorpset indsat i Afghanistan, blandt andet i Tora Bora-bjergene. Maj 2003. Jægerne fungerede blandt andet som livvagter i Bagdad og Basra. Maj 2005. Jægerne støttede den danske bataljon i Kosovo. August 2006. Finskytter fra korpset hjalp de danske og britiske soldater, der var belejret i byen Musakala i Afghanistan. Foråret 2007. En gruppe jæger blev sat ind i Basra mod de oprørere, der angreb den dansk-britiske lejr med raketter. Et sted over Vesterhavet hænger et Hercules-transportfly i skyerne, lastet med 2 store jeeps og en gruppe jægere. En øvelse i indsættelse af patruljerne. Det korpset kalder Air, Bjerg og Mobility. Air, Bjerg Mobility, det dækker vores indsættelsesmetoder. Der er ikke noget fancy i det andet, end det er en måde at komme ind og løse opgaven på. Når man er færdig med sin indsættelse, jamen, så går selve opgaven i gang. Og der Air, det dækker at kunne komme ind med faldskærm, med helikopter og blive fløjet ind. Det kunne være med Hercules for eksempel. Denne gang er det Herculesen, der bringer jægerne frem. Der er ingen landingsbane, kun den hårde sandstrand her på den jyske vestkyst. Intet er overladt til tilfældighederne. For jægerne er det altafgørende at komme hurtigt og overraskende ind på fjenden og hurtigt ud igen, inden forstærkninger kan nå frem. Først sikrer jægere på landjorden stranden. De tænkes landsat i forvejen med faldskærm. Det tonstunge fly lander uden problemer på den hårde sandstrand. Og nærmest før flyet er standset, åbnes den bagerste rampe, og jægerne kan gå i aktion. Og jeepsene er en del af jægernes mobility-koncept. Mobility, det dækker at komme ind med en eller anden form for køretøj, gående alt fra en personbil op til en kampvogn for den sags skyld. Og bjerg, det er vores evne til at bevæge os gennem
svært tilgængelig bjergterræn. Flyet forsvinder igen, mens operationen gennemføres. Og som alt andet bliver det øvet igen og igen. Jægerne har nu nogle dage til at planlægge, rense udstyr, holde lidt fri, og så de daglige gøremål. Men denne aften er der en opgave, ingen melder fra til. 3 danske soldater var få dage forinden blevet dræbt af en voldsom bombe, skjult under en afvandingstunnel under Highway 1, der bevæger sig fra vest mod øst, og som ofte bruges af ISAF-styrkerne. Denne aften siger de danske og britiske soldater farvel til de 3 danskere, inden deres kister flyves til Danmark. Efter de 3 soldaters tragiske død, beslutter den danske bataljon at sætte jægerne på en opgave. En udvidet patrulje bliver sendt til den fremskudte base Camp Price. Jamen, counter-ID-opgaven, det var jo også en opgave, som vi i samarbejde med bataljonen har udviklet også hjemmefra, altså som en del af oplægget til at komme herned. Jeg er også sikker på, at det er en af de opgaver, som politikerne har håndteret om, at vi vil kunne løse hernede. Jeg synes, at det er en meget vigtig opgave. Nu havde vi et tragisk uheld, hvor vi mistede 3 danske soldater. Det er også en meget vanskelig opgave. Man skal være meget vedholdende. Man skal vide præcis, hvor man skal sætte ind med vores enhed. Og mine folk, de træner jo præcis den her opgave derhjemme, så derfor er det jo klart, at det er relevant at bruge os i sådan en opgave her. Den udvidede patrulje skal observere om natten netop i det område, hvor Taliban måske igen vil prøve at lægge flere vejsidebomber ud. Det her, det er hovedforsyningsvejen for hele Task Force Helmand, og det giver nogle muligheder for at lægge idéer og for at ramme os, for vi bruger den her vej hele tiden. Det var på denne vej, den flere 100 kilo tunge bombe dræbte de 3 soldater. Den var stoppet ind i et af de mange rør, der er ført under vejen, for at smeltevand kan løbe væk om foråret. Highway 1 er den vigtigste færdselsåre i regionen, både for de lokale og for ISAF. Den forbinder alle de større byer. Hvis man er herfra, der kan man dække alle de blinde vinkler over på den side her. Er det det, I siger? Patruljen gennemgår de sidste detaljer før aftenens aktion. Planen er, at patruljen ved mørkets frembrud skal transporteres ud i ørkenen i pansrede køretøjer. Køretøjerne skal opføre sig som på en almindelig patruljekørsel. I ørkenen skal de gøre et kort stop for at sætte jægerne af. Der er en ID-celle, som placerer vejsidebomber, som slår ISAF-personel ihjel. Og det har vi så fået til opgave at gå ud og så nedkæmpe den celle. Finde den og nedkæmpe den. Hvis vi ser en person, og vi kan lave 100% indikation på, at han er ved at nedgrave en ID, eller han arbejder med en ID, så er det det, der kan gøre, at vi iværksætter nedkæmpelse af ham. Jeg håber, at ID-cellen de dukker op, og at vi kan slå dem ihjel. De har været skyldige i rigtig mange, både danskere og engelske soldater stod. Også afghanske styrker, så det er mit inderlige ønske, at vi kan gøre det. Mørket er ved at falde på. Patruljen bliver kørt ud i ørkenen og sat af nogle kilometer fra, hvor de skal observere mod det område, hvor de måske kan afsløre gruppen, der udlægger vejsidebomber i ly af natten. I ørkenen bliver det hurtigt mørkt. Vores billeder er fra nu af optaget med vores infrarøde kamera. De pansrede mandskabsvogne holder kun stille i få sekunder, så skulle nogen lytte efter dem, lyder det som om, de er på en almindelig patrulje. Snart dør motorlarmen ud,
Jægerne tænder deres night vision goggles, og så går det ud i ørkenen. Ja. Jeg skal bare lige have givet op. Op til Torkild? Ja, op bag ham. Så er patruljen fremme. Nu er det bare at vente og observere. Patruljen bruger en særlig kraftig termisk kikkert, der ikke registrerer lys, men varmeforskellene i landskabet. Jeg kan stadigvæk se krateret i vejen, der er helt revet op. Tankstationen, den ser stille og roligt ud lige nu. Der er heller ikke noget over i nomaderne. Vi opererer bedst i mørke. Det er en af de ting, som er vores speciale. Samtidig er vi et lille team, for vi skal have lavet så lille fodaftryk ud i området som muligt. Almindelige styrker arbejder med større grupperinger, og der er vi lidt mere risikovillige. Samtidig så er vi så sammentrænet, at hvis vi skulle komme i ildkamp derude, så er vi dygtige til at arbejde sammen, og vi kan lave nogle hurtige bevægelser. Så det er en af de årsager, at vi kan gå ud og løse noget, som en konventionel enhed ikke kan gøre. Nattens opgave er ved at være slut. Jægerne vender stadig i ly af mørket tilbage til opsamlingsstedet. Kort tid efter er de samlet op af de pansrede mandskabsvogne og på vej retur til basen. Det lykkedes ikke at fange nogen Taliban-krigere denne gang, men jægerne kunne levere en hel række nye observationer og oplysninger til efterretningstjenesten om normalbilledet i det område, hvor de observerede. Lige siden korpsets oprettelse har faldskærmsspring været en kernekompetence for enhver jægersoldat. I dag tænkes faldskærmen ind i færre opgaver, men kompetencen holdes stadig ved lige. Som her i Arizona, hvor der trænes i frit fald og formationer. Det er vigtigt for den enkelte jæger at kunne manøvrere i luften, mens det går med flere 100 kilometer i timen nedad, så patruljen kan lande så samlet som muligt. Og så har korpset et speciale, ildspring, hvor jægerne er nødt til at bruge helt særlige dragter og udstyr, fordi de springer for over 10 kilometers højde, hvor der næsten ingen ilt er, og hvor temperaturen er helt ned til minus 40 grader. Det er selvfølgelig en indsættelsesmetode, man bruger med henblik på at komme så lydløst ind som muligt. Både få flyene op i højden, så man ikke kan høre dem, men også, at det giver os en mulighed for at svæve langt ind til nogle destinationer, som måske ikke er så nemme at komme i nærheden af med fly eller helikopter. Ved spring med ilt kan jægerne udløse skærmen allerede i 10 kilometers højde og drive helt op til 60 kilometer frem mod deres mål. Helt lydløst. Tilbage i Armadillo. Jægerne er sammen med kompagniet ved at forberede sig. Nu er det sidste chance for at få fat i den mest eftersøgte Taliban-leder. Jeg er ikke klar over, om han er den højeste i hierarkiet, men det er i hvert fald ham, vi regner med, der er i vores område. Så det er for os ham, vi holder mest øje med. Og hvad er det, I kalder ham? Det er Midgård. Vi kalder ham Midgård. Midgård er kodenavnet for en Taliban-leder, som især har vist sig dygtig til at rekruttere og uddanne soldater. Han og hans folk har dræbt mange danske og andre NATO-soldater, både i kamp og med vejsidebomber. Han er en af hovedaktørerne i det danske område. Det er jo en af grundene til at være hernede. Det er jo for enten, at han kan ind i fængsel, eller vi får taget livet af ham, så han kan stoppe de ting, han har gennemført helt siden krigens start hernede, hvor han har været aktiv nede i Green Zone bag os. Gennem måneder er der samlet et omfattende efterretningsbillede af manden, hans alder, hans kone, brødre, hans allierede, hvordan han normalt kommer rundt, hvem der er hans underofficerer og hvor han holder til. Jægerne arbejder ud fra en liste på op imod 15 Taliban-ledere. Listen opdateres konstant. Såvel den afghanske regering som NATO's øverstkommanderende har sanktioneret, at de Taliban-ledere, der er på listen, skal tages til fange eller slås ihjel.
Det gælder totalt set om at have et overblik over, hvem det egentlig er, der fører på kamppladsen, og sørge for at tage så mange af dem ud som overhovedet muligt, så det er det, der er vores mål. De har konkret slået danske soldater ihjel. Det er jo argument nok for mig. Det er jo ikke sådan, de flygter rundt fra det ene sted til det andet sted. De er jo i det samme rum hele tiden. Og dermed så kender de jo området som deres egen bukselomme. Så det er sådan en meget, meget hjemmevandt modstander, som vi er op imod. Og hvis de falder væk, så falder alt deres erfaring væk. Og så er fodsoldaterne, så er de jo ikke noget, så kan de ikke skabe nogen effekt på kamppladsen. Og så går de bare hjem og graver deres have. Jægerne har forberedt sig på operationen i lang tid. Nu skal de sidste detaljer finpudses. En række scenarier bliver indøvet. For eksempel træner jægerne at snige sig ind og indtage et compound, uden at sprænge sig gennem døren eller muren. Men næsten lydløst at komme op på compoundets tag ved brug af nogle lette aluminiumsstiger. Knap Hvidegaard, hvis det er sådan, han dukker op, eller i hvert fald give det bedste skud på det. Det er 100% sikkert, at han lægger en deling på et tal og fastholder den. Purple 2 forventeligt i det her compound her, sikrende op og ned her, og det skal vi have. Vi går efter én person, som skal tages ud med de begrundelser, der nu er. Og det er dig, der skal slå ham ihjel, måske? Ja, det kan det meget vel være. Men der er slet ingen tvivl om, med den baggrundsviden, jeg har om den mand, som vi især jager hernede, så har jeg helt klart ønske om, at han skal ind i fængsel, eller livet skal tages af ham. Og det vil jeg gøre mit til, at egentlig de to ting, det bliver opfyldt. Mørket er faldet på. Alle gør klar til at blive kørt ud i ørkenen. Her skal de sættes af, gå ind i Green Zone og besætte deres stillinger, inden det bliver lyst. De forreste har smidt små lysmarkeringer langs den rute, de andre skal følge. Delingsførens patrulje får et tip om, at en eller flere bevæbnede mænd er set på vej ind i et compound. Han beslutter sig for at sætte en patrulje ind, denne gang med stiger og ikke med sprængstof. Huset, gårdspladsen og de mange små aflukker bliver undersøgt. De finder ingen våben, men kun en venlig familie, der noget fortumlet tager imod de ubudne gæster. Morgengry. Familien vågner. Det er tid til den første bøn. Alt har kørt jævnt på planen. Klokken er 5 minutter i 6 nu. Vi har de delinger i stilling, som vi vil have i stilling. Vores plan det er at holde os uerkendt hernede, indtil der dukker væsentlige fjendtlige styrker op, som vi så vil nedkæmpe, eller at den fjendtlige commander, som vi prøver at få fat i, han dukker op, så vi enten kan tage ham til fange eller nedkæmpe. Og 9-0 her, Kilo Hvidegaard er muligvis syd for os et sted, ikke alt for langt væk, og har meldt på nettet. Hele operationen koordineres fra Tokken, det taktiske operationscenter. Udover bataljonens kommunikationsudstyr har jægerne også optaget endnu et par borer med deres egne radioer, og på de store skærme får de billederne ned fra de overvågningsfly, der følger operationen. Tilbage hos familien. Ventetiden bliver brugt til at vise den lille dreng og bedstefaren, hvad moderne teknologi kan. Der er 3 motorcykler med 2 paks kørende nord, ude langs med floden.
Samtidig får patruljen i compoundet melding om at holde øje med mænd på motorcykler. Det er på tide at forlade compoundet. I stort set alle vandløb, og især ved afghanernes compounds, flyder og ligger der menneskelig afføring. Afghanerne besørger under træernes skygger og ned i vandløbene. I 45 graders varme udvikler det sig til en ulidelig stank. Jeg skulle være i lort til halsen, og i 45 graders varme og forholdsvis ukendt terræn. Og hvad er det, der gør, at man kan det? Jamen, hvad er det, der gør, at man ikke kan? Hvad er det, der gør, at man ikke kan komme igennem det? Jamen, om det er koldt, eller det er varmt, eller det er menneskelort, eller hvad det er, man går rundt i. Jamen, når man står i det, så er man egentlig det er lige meget. Få meter fra compoundet holder flere af jægerne øje med området. Intet sted heromkring er de danske styrker mere end få 100 meter fra hinanden. Intet undslipper deres opmærksomhed. Pludselig får jægeren øje på en mand på motorcykel. Men i stedet for at skyde ham, opsøger jægeren manden. Det viser sig, at han har sin lille søn bagpå. Tilbage igen opdager jægeren en Taliban-observatør, en såkaldt digger, og skyder. Og 9-0, vi har lige skudt efter en digger, der sad og snakkede i mobil og kiggede ned mod os. Rød 5 slut. I løbet af morgenen har jægerne fået flere meldinger om, at Midgård er i området, men ikke nøjagtigt hvor. I Tokken får man efterretninger om, at nummer 4 på listen over stærkt eftersøgte Taliban-ledere er i et dobbelt compound lige i nærheden. Nummer 4 på listen? Ja, tænker jeg nok. På Golf 3 har nummer 4 på vores liste. Der er cirka 8 paks i compoundet. Og nu kommer flere folk til. I et kort øjeblik overvejer den operative chef muligheden for at bombe compoundet, men han opgiver hurtigt tanken. Der er 2, og vi skal ikke ned til den her civile compoundet. Jeg kan ikke bombe dem på grund af deres små skygger. Ja, selvfølgelig. 6-5 her kiloskift. Vi skal have det præcise navn på. Vi rykker ikke ind i et hus, medmindre vi har navnet på manden, så vi kan identificere os. Vi har fået 12 billeder med tilhørende folk. Få givet os, hvem af de 12 der er, så vi kan lave en PID på manden derinde. Ellers så holder vi inde med angrebet skift. Alles fokus retter sig nu mod det dobbelte compound. Patruljen får klart udpeget, hvem det er, de skal gå efter, og så går angrebet i gang. Stik hjørnet derovre. Stik taget der. De andre er rykket ind deroppe. Gå ind der. Jægerne har billeder med af de Taliban-ledere, de gerne vil have ramt på. Men ingen af mændene i compoundet passer på de efterlyste. Jægerne forlader stedet. Operationen er slut. I stærk kontrast til den første uge, hvor jægerne var i området, så har de stort set denne gang ikke set noget til Taliban. Det lykkedes ikke at få fat i Midgård, men jægerne fik sammen med den danske bataljon tilføjet Taliban store tab. Muligvis mindst 40 og op imod 70 døde eller hårdt sårede, enten dokumenteret af soldaterne selv, via tekniske efterretninger eller af de lokale. På en god dag dernede, der har vi måske dræbt et par stykker og såret et par stykker, og så har det ligesom været det, ikke? Hvorimod at pludselig kunne ramme dem i deres bagland giver en helt anden mulighed, og der snakker man måske 30 dræbte og op mod 70, alt i alt, hvis vi snakker ukomdygtige såret, alt det her halløjs. Og det er jo, altså, det regenererer man altså ikke lige i løbet af 14 dage. Så jeg føler med det, der er blevet gennemgået, hvor de har støttet den danske battlegroup, har vi opnået den der nye operative dynamik. Jeg tror, jægerkorpset får øjnene op for, hvordan de kan samarbejde med de normale styrker, og de normale styrker får øjnene op for, hvilken asset jægerkorpset egentlig er.
Jægernes operation i Afghanistan er slut. Midgård er stadig i live, men Taliban har lidt store tab. Og Midgård bliver midt i sigtekornet for jægerne og for de danske soldater. Vi forlader jægerkorpset, og de forsvinder ind i mørket og den hemmelige verden. For mottoet er stadig mere at være end at synes.